Anders Theil. Først og fremmest så bliver det til en 2-1 sejr i sæsonens, eller ikke i sæsonens, men i årets sidste hjemmekamp over Nykøbing. Et par omkring det kort. Ja, jeg synes, det var en fortjent sejr. Jeg ved godt, at Nykøbing sidder og tænker, de brænder en stor chance kort før tid. Men hvis man kigger på kampen, så først alder, der sidder vi fuldstændig på begivenhederne og spiller rigtig, rigtig godt. Faktisk også gode på bolden på en svær bane. Jeg synes, vi dominerer dem stort og bør komme foran tidligere i kampen. For så lavede de her 2 mål, og endelig et mål på en standard. Det var rigtig, rigtig dejligt at få scoret efter et hjørnespark. Og så får de et tilfældigt mål, men også et mål, fordi de får lagt et godt pres, og de får mere tid på bolden, hvor vi bliver lidt trætte i løbet af anden halvleg og kommer godt tilbage. Men jeg synes, alt i alt var det fortjent. Og den kommende opgave. Sidste gang vi var på besøg i Vendsyssel, der tabte vi 5-0. Det skulle helst ikke ske igen. Hvad er det for en opgave, vi skal op til nu? Det kan jeg ikke huske. Tabte vi 5-0 deroppe? Gjorde vi det? Ja, det gjorde vi. Forfærdelig oplevelse, vi havde sidst var deroppe. Mødte os på dagen et Vendsysselhold, hvor alt bare fungerede for dem. Og de har været stærke. De er rigtig stærke. Kan man så sige, at de røg ind i et nederlag i sidste weekend, ikke? Mod Skive, mener jeg, ikke? Så de er jo selvfølgelig til at snakke med. Og det er jo fantastisk, at vi kan gå derop med en lille finale og gå på pause på. Men igen, rækken er jo så tæt, så tager man derop og holdene under os vinder nogle kampe, så ryger man lige en 3-4 pladser ned, ikke? Og sådan er det. Men omvendt har vi også mulighed for at spille på førstepladsen og overvinder der. Det kunne være fantastisk. En stor udfordring for os, og et sted, vi normalt har det rigtig, rigtig svært. Men jeg er også helt sikker på, at der i os trænerteamet, men bestemt også i truppen, er en stor revanche, villighed til gode, til at komme derop og få 3 point. Og her kort til sidst, noget der er foregået ude for banen, du har forlænget, eller FC Roskilde har forlænget kontrakten med målmand Frederik Wang efter en længere skadespause. Hvordan ser du på målmandssituationen og den forlængelse? Ja, men nu kan vi se i dag, at Skram blev skadet, der skal så lidt til. Så vi er afhængige af at have 3 stærke keeper, ikke? Og Frederik Wang har vist et tårnhøjt niveau her, før Skram kom til. Havde en lille downperiode, inden han blev skadet, Wang, ikke? Men jeg synes, han har set rigtig stærk ud. Og nogle gange så de her små downperioder efterfyldt af en skade, kan faktisk være, at man kommer stærkere tilbage. Jeg tror, der er nogle ting, der er faldet på plads i Frederik Wangs liv generelt, som gør, at han kommer til at se rigtig, rigtig stærk ud i fremtiden. Og så er der bare hård konkurrence om den plads også, ligesom der er på alle de andre pladser, og det er en fornøjelse.